Igen har jeg selvfølgelig valgt at tage den skrevne form, så jeg er sikker på, at jeg får sagt det, jeg kan sige. Min tale er delt lidt op med først at sige nogle ting, så vil jeg gerne give noget specielt til mig, og så vil jeg gerne holde en tale med. Kære familie, kære venner, kære svigermor og elskede mig. I dag ser min verden i farver, sådan som det ikke helt for 9 måneder siden, da jeg fri. Et bryllup er et af de største symboler på glæde og lykke, og denne dag, vores dag, er ingen undtagelse. Men hvor der er glæde, lykke og kærlighed, vil man på et tidspunkt også blive ramt af sorg. En sorg, der er svær at undgå, og en sorg, der skal være plads til. De to ting hænger desværre unægteligt sammen. Normalt vil det altid være brudens far, der holder den første tale til sin datter, som man er på vej til at give bort. Om din far vil have gjort det i dag, det ved jeg ikke. Jeg ved, hvor meget han gerne ville have gjort det, og vigtigst af alt, hvor glad og stolt han har været over at se dig i dag. Der har været mange tidspunkter, hvor jeg ville ønske, at det ikke havde taget mig 13 år. Men det kan jeg desværre ikke ændre på nu. Desværre. Til gengæld finder jeg trøst i, at jeg nåede at fortælle ham, at vi skulle giftes, og det gjorde ham glad i en svær tid. Min far var en fantastisk mand. Selvom han som så mange andre fra sin generation ikke så udbredt talte om sine følelser, var hans beundring og kærlighed til dig enorm. Da din far sagt noget i dag, tror jeg, det havde været noget i nærheden af Michael, nu skulle en flot pige. Eller Michael, nu skulle en pige. Eller måske Michael, hende jeg skulle stolt af. Men bag disse ord lå hans egentlige mening. Michael, jeg elsker dig. Han elskede også vores 2 små piger, og i aften vil jeg følge deres tro på, at han i aften sidder på en stjerne og kigger ned og følger din store dag. Med en tryghed og med altid vil passe på dig, din mor og vores familie. Det lovede jeg ham en sen aften, og det holder han. Jeg vil gerne bede jer alle sammen om at løfte glasset til en stille skål til ære på en svigerfars familie.